Det er en kærlighedserklæring til det at udveksle noget med andre mennesker på et sprog, som jeg synes er et fantastisk vigtigt sprog, fordi det er så fysisk, fordi det samtidig er så underfundigt, at de ting, du laver, kan forstås på så mange måder og kan bruges af mange forskellige mennesker. Fællesskab er for mig hele kimen til overhovedet at tænke arkitektur, at man hele tiden har en dialog, både med det, man arbejder med, med det, man kvalitetssikrer med, i, altså hele du kan sige, rådgiverdelen, men også samfundet og de behov, der er, og det, man synes, man kunne gøre bedre. Jeg glemmer aldrig Bøjes overskrift i Weekendavisen, der rystede verden lige nogle dage. Arkitekter er vortids forbrydere. Altså, jeg ville ønske, at det slet ikke var tilladt at bygge noget, med mindre man virkelig lavede en gestus. Altså, og det er klart, sådan er verden ikke skruet sammen, men tænk mig, ville verden se anderledes ud, hvis det slet ikke var tilladt at gøre noget, med mindre du havde noget på hjerte, som lå ud over det kommercielle eller det forretningsmæssige. Men at der altid var en gestus i ting. Jeg bliver rasende, jeg kan mærke, at folk er uengagerede, men alligevel bygger løs i alle mulige afskygninger, hvor jeg tænker, det skulle de ikke have lov til. Så har jeg jo en drøm om, at man skulle lave en nedrivningsfond, så vi fik ryddet lidt op i nogle af de ting, der i hvert fald er lavet uden hjerte. De bedste bygherrer, jeg har oplevet, er ikke nødvendigvis de fagkyndige, men dem, der undervejs er blevet inddraget og været med til at se en proces og forstå, hvor afhængig man er af det, de siger, i forhold til at turde gå nogle forskellige veje og måske afprøve noget mere. Så det der med at have en åben og fortrolig dialog er utroligt interessant for at skabe nogle rigtig gode resultater. Fordi ellers så får folk noget, som de dybest set ikke rigtig ved, hvad fanden. Altså, hvordan skal jeg bruge det her? Ikke? Ja. Altså, det passer mig ikke rigtigt, og jeg ved godt, jeg skal synes, det er smart, for det er en eller anden skidegod arkitekt, der har lavet det, men altså, det er ikke rigtig mig. Arkitekturen har en helt anden rolle, og der er en helt anden form for kan du sige, demokratisk proces i det overhovedet at skabe arkitektur. Altså, der er så mange, du skal være i dialog med, afhængig af, og der er myndighed, og alt er jo reguleret. Men det er igen relationer, og hvis du får folk til at agere, og måske også afprøve noget, så kan man i virkeligheden inden for det også komme langt. Så det er lidt en pointe, at det er det hele starter med.